har valgt makeup og styling, fordi det er sådan noget kreativt og noget nyt, og man kan få meget ud af det. Jeg har lært at lægge en rigtig flot eyeliner, og så har jeg lært lidt mere om forskellige farver for foundation og concealer, og hvordan man finder en rigtig farve. Vi har lært sådan om hår, og vi har lært forskellige ting med selve makeupen, ligesom basen og øjenmakeup og alle de her forskellige teknikker, man kan bruge. I løbet af i år kommer vi til at dykke ned i både teater og special effects makeup. Vi kommer til at køre ud i naturlig runway makeup. Vi kommer til at køre igennem sådan lidt alle makeup typer og hårstylingstyper, der egentlig er. Men vi skal have basen på plads først, for alt handler om at have basisteknikkerne for at kunne udvikle og bygge videre. Eleverne får lov til at prøve alle mulighederne inden for make-up og hårstylingsfagene, så de har mulighed for at finde ud af, hvor de gerne vil hen og have en basepakke på at kunne tage med videre, hvis de skal videreuddanne sig, eller bare gerne vil arbejde inden for den branche. Altså, jeg tænker godt, at vi kan bruge det som job. Jeg vil sagtens kunne se mig selv som make-up-artist eller hårstylist. Man drømmer om modeverdenen, og man kan blive hårstylist, eller man kan få en job som en beautician og lave en karriere ud af det.